Når det er, vi taler om politiets exitprogram og kommunens exitprogram, så er vi nået til et punkt nu, hvis vi kigger på en historisk kontekst i Danmark, hvor vi er nødt til at nytænke exitprogrammet. 5% af dem, der vælger at forlade miljøet, gør det gennem politiet og kommunens exitprogram, og ud af de 5% er der en recidiv på 30%. Det vil sige, at hver tredje person får et tilbagefald til miljøet. Man kan selvfølgelig diskutere, om en recidiv på omkring en tredjedel er et højt eller et lavt tal, når det taler om psykologiske og pædagogiske processer, som er så omfattende, som at forlade et kriminaliseret miljø med sin egen kultur og forsøge at krydse den sociale barriere og blive en del af det almindelige mainstream civile samfund. En af exitprogrammets aller største udfordringer, det er politiets involvering i det. Jeg er meget udfordret på at se det pædagogiske rationale bag matche imellem exit-koordinator, skråstreg mentor og mentine for et kriminaliseret rock- og bandemiljø. Hvordan fandt man ud af, at det var en god idé at tage en betjent til at stå for at understøtte en person, der vil forlade et banderockermiljø? Hvordan satte man sig ved bordet og tænkte, de her to mennesker, de kommer til at have en super god kemi, og det er det helt rigtige match til at understøtte? Hvad kiggede man på i uddannelsen til politibetjent og sagde, de her pædagogiske og psykologisk forankrede fag, de er med til at give den indsigt, der er nødvendigt for at kunne støtte en persons proces med at forlade en kultur og bevæge sig over i en anden? Jeg kan ikke se det. Og exit-programmet var noget af det værste i min proces. Det var med til at holde mig tilbage. Det var kilde til utrolig mange frustrationer. Det var en sikkerhedsmæssig risiko, da man hele tiden var nødt til at flyve under radaren, og politiet kunne ikke komme til møde hjemme hos mig. Jeg ville ikke til møde på politistationen. Jeg ville bare ikke ses med politiet. 3 år senere vælger jeg at blive udskrevet af exit-programmet, fordi de ganske enkelt ikke kan hjælpe mig, og helt specifikt var det, fordi de stadigvæk ikke kunne fjerne min adresse, så man kunne google sig til den. Og det er bare ikke godt nok. Det er jo redundant at prøve at lave en akut relokalisering af mig, hvis du stadigvæk kan gå ind og google, hvor jeg bor henne. Der er en lang række områder i det nuværende exit-program, hvor der er plads til væsentlig forbedring. Havde det her program eksisteret i en privat erhvervsmæssig kontekst, hvor det blev skrottet for længst, man vil lave en cost-benefit-analyse på det, og man vil sige, hvad vi poster i af penge og ressourcer, står simpelthen ikke mål med det produkt, skråstreg resultat, der kommer ud af det. Det vigtigste pointe, som jeg vil prøve at lave, og jeg vil se, om jeg kan få ud, er, hvis man bliver ved med at gøre det samme, som man hele tiden har gjort, vil man blive ved med at få det resultat, man hele tiden har fået. Så hvis vi kigger på exit-programmet nu og kigger, hvordan det er blevet gjort, og kigger på det resultat, der er kommet ud af det, er man så tilfreds med resultatet. Hvis man er tilfreds med resultatet, så skal man blive ved med at gøre det her. Hvis ikke man er, så er man nødt til at nytænke exit-programmet. Og mit bedste råd, efter at have forsket i det i 3 år, vil være, i stedet for at tænke et exit-program som værende overvejende, et samsurum af praktiske gøremål, der skal vindes af, ny bolig, job, uddannelsesplan osv. At i stedet for at tænke det som det, begynd at nuancere billedet og forstå, at det er en pædagogisk og psykologisk proces, hvor det drejer sig om en subjektivering og en produktion af en ny identitet. Der er tale om folk, der har været en del af en subkultur, som skal forlade den her og værdisættet og skabe sig en tilværelse i en helt ny kultur. Det skal understøttes. Du kan godt fjerne en person fra et kriminelt miljø, men hvis ikke du hjælper personen med at få fjernet det kriminelle miljø, som er inde i ham, alt hvad det har efterladt, vil personen jo fortsat gravitere imod ting, der relaterer sig til det. Hele hans verdensbillede og hans værdisæt er jo forankret i det miljø. Jo før at man bliver opmærksom på det her,
jo før vil man kunne effektivisere et exit-program.